Er du FN-observatør? Ja, jeg har styr på kortet. Det er dig, der simpelthen ved, hvor man skal bevæge sig hen? Ja. Ja. Hvorfor er det sundt? Hvorfor er det sundt at bevæge sig derovre? Jamen, det er fordi, det er jo det grønne. Men grønt, det er godt for øjet. Er det? Og så får vi emotioneret lidt. Nå, for så... Kroner, trækroner. Nå, okay. Der er nogle spændende spørgsmål her til de unge mennesker. Jeg kan godt se, at det er jo en meget udførlig plan, der er lavet her. Det er sådan et cirkelløb. Har du selv tegnet den cirkel der så? Nej, det har jeg så ikke. Nej. Det har jeg haft en af mine dygtige kollegaer. Ja, men det kan jeg også godt forstå, det jeg ser meget ser ud. Ja. Og spændende. Hvad er så din funktion nu? Din funktion, jamen det er, jeg har lavet sådan nogle her, hvor man sådan, for eksempel spørger jeg også, hvilken høne har ingen fjer? Og så kan de finde svaret herom på den anden side. Og svaret... Hvad er svaret lige på det der spørgsmål? Det er jo mig, der måske det. Det er Mariehønen. Har den ikke fjer? Nej. Ej, det ved jeg ikke, om den har. Men den har i hvert fald vinger.